hedder Victoria, jeg er 15 år gammel. Jeg hedder Nana, jeg er 15 år gammel. Og jeg hedder Emeline, jeg er 15 år, og jeg er på Unity Camp med High Five Girls. Jeg valgte at tage med på den her camp, fordi jeg har hørt om Unity, og jeg var nysgerrig om at vide, hvordan man bruger det her program. Og jeg kan også godt selv lide at spille spil, så jeg vil også gerne prøve at se, hvordan jeg selv kan lave nogle. Lige nu sidder vi og prøver at lege lidt med noget kode og se, hvordan det er, og Hvordan man kan få en karakter til at bevæge sig, og hvordan man kan lave et spil. Sharing this knowledge, seeing the understanding in their faces, answering questions when they have them, being the role model that I maybe didn't have when I was growing up. Just outright interacting with everyone in here. That's nice. Jeg er rigtig taknemmelig for, at jeg har muligheden for at kunne komme til de her science camps med andre piger på min alder, fordi det er altid rigtig hyggeligt, og man føler sig rigtig tryg med alle de her kvinder, der kan vise os, at piger også godt kan være med i STEM. Every team will take a column of these and we'll try to find us a game to pitch us. Yes? Go! Vi har alle sammen skrevet nogle ord ned, som vi så skal tage og bruge til at lave et spil. Så for eksempel, hvis man har plante og musik og chokolade, så skal man finde på et spil med de ord. Jeg synes, det her er sjovt, fordi vi var delt op i forskellige grupper, og hver gruppe havde forskellige idéer til de samme ord, og det viser virkelig, hvor kreativ man kan være bare med et par ord. And to go in the forest, you eat chocolate and biscuits to run faster because you're impatient. Awesome! Jeg har været på rigtig mange camp før, og mange af dem har været sådan blandet. Og jeg har oplevet, at det ikke altid er, at du har fået lov til at lave så meget med det, at nogle gange drengene har taget lidt over og sådan noget, så det er meget rart, at bare piger. Og hvis du har mere tryghedsfornemmelse ved det, og at vi ikke er så mange, gør også, at man får tættere forhold til folk. Vi er i gang med at komme op med vores egne spilidéer. Nu skal vi så til at pitche vores idé, som vi lige er kommet op med. Så vi skal forklare hurtigt, hvad vores spil går ud på, og hvad man kan i det her spil. Det er altid sjovt at se, hvilke fantastiske idéer alle de forskellige piger har. Jeg synes, det sjoveste har været at komme op med min egen spilidé. Det bedste ved at være med på den her camp er, at vi virkelig kan få en idé om, hvordan det er at lave game design, og på samme tid være kreativ ved at finde vores egne idéer. I want them to know that there are women in this industry and they as women can be developers. They are welcome in this industry. Det jeg har fået ud af at være med på den her High Five Girls Camp, det er at ligesom få et lidt større indblik i spilverdenen og om bag ved kulisserne af spil. Det jeg tager med hjem er, at jeg har lært processen om, hvordan man laver et spil, og så kan det være, at jeg selv vil prøve at lave min egen spil.